Når arven skal fordeles, kommer også spørgsmålet om, hvem der egentlig arver hvad. Og det består faktisk af to elementer. Der er både et størrelseselement, altså hvor mange brygger arver man, hvor stor bliver ens arvebryg, og også hvilke genstande arver man rent faktisk. Størrelsen af arven, den er defineret i arveloven, hvor man har nogle arvebrygger og nogle arvefordelinger. Det kan også være bestemt i afdødes testamente, hvordan arven skal fordeles på kroner. Hvis man som arving, eller som den, der har lavet testamente, ønsker en fordeling af selve indboet, er det også muligt i testamente. Så beskriver man så, hvem der skal udtage, hedder det, de enkelte fysiske aktiver, eksempelvis en ejendom, eller en bil, eller noget indbo. Og er der ikke lavet nogen desinger eller vejledninger for afdøde i testamente, jamen så er det arvingerne selv, der typisk får fordelt de indbogenstande, de ting, de fysiske ting, der nu er. Kan man ikke blive enige om at lave en fordeling, så afgør man det typisk ved lodtrækning.